Michael Jackson sammen med Paul McCartney har engang sagt eller skrevet en sang, hvor han siger I'm a lover, not a fighter. Og det har vi taget til os, because we are lovers, not fighters. Tak. Det værste i livet, det er at vente. Vores næste prisvinder har brugt sin ventetid til at skabe noget fantastisk, noget tiltrængt og noget nødvendigt. Og så idérigt, at det næsten ikke kan være herinde i riddersalen. Efter hun forsøgte at indføre det stof, som drømme er gjort af, men som også tærer så hårdt på livsgnisten, har hun tilbragt 8 år i et rum med meget, meget tunge døre og helt vildt mange låse. Kate Maria Winther er nomineret for sit visionære og håndgribelige projekt Det Lærende Fængsel, som i sin enkelhed går ud på, at man er klogere, når man kommer ud, end når man kommer ind. Til at overrække Kate sin Heinrich har vi bedt UNESCO's Linda Nielsen om at komme. Man kan ikke låse for læringen. Man kan ikke lænke visionen. Man kan ikke kontrollere kreativiteten. Og man kan ikke begrænse åndelig frihed. Du har gjort det, at du er kommet fra fængsel til et fængslende, fængende projekt. Du er kommet fra det snærende fængsel til det lærende fængsel. Og man siger jo normalt, at for at tænde andre, må man brænde selv. Der synes jeg nu godt nok, du har overdrevet noget. Jeg siger, hvorfor bedre fængsel, når man går ind i det selv? Det burde du ikke have gjort, vel? Men når du har gjort det, har du fandme gjort det flot. Du ser flot ud. Du har lavet et flot projekt. Det er bare så flot. Velkommen herop. Jeg ved, der er rigtig mange derude, og mange andre i sjælet, der også brænder for, hvad deres projekt er, så svækkeligt de har, de burde have en anden form for anerkendelse. Og det er sådan, som jeg ser det her, den her bombe eller æg, eller jeg ved, hvad det er. Det er et meget interessant perspektiv i det her, i hele det her projekt Heinus. Så jeg synes, det er fantastisk, og jeg er rigtig glad for det. Tusind tak. Vores næste Heinrich har følgende begrundelse for vores jury med sig. For at have skabt et særligt uddannelsessted, der med stor succes omfavner de vilde og de utilpassede blomster i samfundet. Hun formår at kanalisere kræfter, andre har svært ved at håndtere. Flotte og super satte ord med masser af virkelighed og kød på. Anne Sofie Bergmann Sten er nomineret for sin skolen for utæmmet kreativitet. Og til at overrække Anne Sofie prisen har vi bedt et bundt utæmmet kreativitet i sig selv om at komme filminstruktøren Anders Fogh som vittighed og første elsker Morten Kaplers. Jeg har været nødt til at skrive det her ned. Jeg er selv gamle liv på skolen, og det er så det er meget følsomt. Hvor går man hen, hvis man er 18-22 år? Talentfuld, forsømt, følsom, vred, eller bare ikke ved, hvor man skal, eller hvad man skal gøre med sig selv, fordi man ikke passer ind i uddannelsessystemet, eller arbejdsmarkedet, eller livet for den sags skyld.
Det er hårdt at være anderledes, og svært at eksistere i denne ganske afstumpede verden. Men du har lært tusinder i det mindste at føle sig hjemme i sig selv. Hvis ikke det var for dig og akademiet, ville mange af os være hjemløse. Tak for det. Den 5. Heinrich går i aften til en stemme, som vi alle sammen på et eller andet tidspunkt har hørt. En stemme, som har skabt en smuk kontrast til byens yndige facade af historiske bygninger og glittede butiksvinduer. En stemme, som har fortolket mange af de sange, vi selv har sunget i skolen, på værelset med vennerne til koncerterne, og fortolket med pragt og pagt. Vores prismodsæder har selv startet livet som barn på gaden, og gaden er derfor hans scene. Ingen kan med mere rette og smukkere bære titlen gadesanger end Sanger Søren. Jeg voksede på Koksø. Jeg fandt min plads i solen. I skolen lærte jeg at skrive det med stort. Men jeg kunne aldrig blive til noget. Trods mit store ord for råd, stod i kø på livets vej. Mens andre overhandede mig. 8 år, så var jeg klar til at gå på kaffe. Bare min ryg så ud som striber flæsk. Og dagens ret var tør og tæsk. Jeg voksede og koksede. Jeg fandt min plads i skyggen. Med ryggen op mod muren. Hvorfor blev jeg født? Så hvad må der ske, når man skal bort? Når livets skjorte bliver for kort? Hvor må den er, den røde tråd? Man må forfælde blive til spørgsmålet er, om der er brug for, at nogen siger noget mere. Men til at overrække Sørenprisen har vi bedt 2 af dem, som han selv og vi andre også skal synge med på, nemlig Sten Jørgensen og Willy Jønsson. Jeg skal prøve at gøre det kort, men når flere gange
gange forsøgt